Demokratiet er en ineffektiv og kompliceret styreform, som i virkeligheden aldrig har fungeret særlig godt i stater. Heller ikke i oldtiden. Næsten alle de store tænkere i den politiske filosofi har taget afstand fra det. Men sådan noget må ingen sige højt længere, fordi der er gået isme i demokratiet, især efter 2. verdenskrig. Det har fået religionens karakter. Det er blevet syndigt at anfægte. Vi mennesker har brug for noget at tro på, som giver livet fylde, mening og værdighed. Vi må have et fast ståsted, nogle faste holdepunkter, ud fra hvilket vi kan orientere os i verden, som ellers kan forekomme forvirrende, kaotisk og samtidig meningsløs. Så nu, hvor så mange andre åndelige bastioner falder, klamrer vi os så meget mere til demokratiet som et af vores sidste faste holdepunkter. Vi befinder os i et alvorligt dilemma, fordi et samfund kan ikke fungere i længden uden en højere visdom. Hvis en højere visdom ikke kan sætte sig igennem, mere eller mindre, så bryder systemet sammen, så bryder styreformen sammen, uanset hvordan den ellers er skruet sammen. Men problemet er bare, at demokratiet kan ikke nå ud over middelmådigheden. Demokratiet kan aldrig promovere en højere visdom. Det kan ikke nå ud over middelmådigheden. Det kommer uforvarende til at holde os nede. Det ved vi godt, men vi accepterede det, fordi vi troede, at alternativet var det rene diktatur. Men det er en myte. Det passer ikke. Der findes mange forskellige styreformer, som man har registreret op igennem historien. Men de enkelte styreformer er tilbøjelige til at udarte og afløser derfor hinanden i en evig cyklus på grund af den menneskelige svaghed, magtens korruption og sådan. Vi skal selvfølgelig bevare demokratiet. Det er ikke meningen, at demokratiet skal udfases. Vi skal bevare det, men det kan ikke stå alene. Idealet når vi aldrig. Men den historiske erfaring og den politiske filosofi viser os, at den bedst tænkelige styreform, det er den blandede. Hvor de oprindelige styreformer, de oprindelige grundformer, hvor der indgår elementer fra de oprindelige grundformer, og det er altså monarkiet, aristokratiet og demokratiet. Altså en blandet styreform, der er tale om en slags kontrol- og balancesystem. Men det skal selvfølgelig være i moderne varianter. I en sådan blandet styreform bliver alle klasser tilgodeset i deres ret, og det er det afgørende, en højere visdom vil kunne sætte sig igennem, samtidig i hvert fald, men uden at folket bliver undertrykt. Og så skal styreformen jo ikke være differentieret. Alle skal ikke være med til at bestemme alt, men forskellige statuslag med forskellig viden, indsigt, uddannelse og erfaring skal træffe afgørelser på de områder, hvor de er kvalificeret til at træffe fornuftige beslutninger. Og så skal regeringen være stærkere. Den skal være mere handlekraftig, især i trængselstider.
Demokratiske regeringer er altid svage. Det må aldrig blive sådan, at stærke økonomiske særinteresser kan overtrumfe svage demokratiske regeringer. Men det kan være den situation, vi er på vej imod i dag. Demokratiet har to vigtige forudsætninger. Den ene er bestemte åndelige grundværdier, som vi kan kalde den græsk-kristne humanitet. Humanitet betyder menneskelighed. Subsidiært medmenneskelighed, naturligvis. Humaniteten er altså den europæiske højkulturs særkende og adelsmærke. Vi kan ikke gøre det bedre end de gamle. Humaniteten skal fastholdes, næsten for enhver pris og med alle midler. Vi kan lave forsigtige justeringer af de gamle ordninger i takt med ny viden og gjorte erfaringer, men grundsubstansen i dem skal fastholdes. Den anden vigtige forudsætning for demokratiet er en ganske bestemt social og økonomisk struktur, eller socioøkonomisk struktur, altså måden vi ordner samfundet på i praksis. Og denne struktur skal være præget af decentralisering og små enheder på alle områder. Disse to vigtige forudsætninger for demokratiet var nogenlunde intakte et stykke op i 1900-tallet. Skal vi sige til omkring midten af 1900-tallet. Men i efterkrigstiden, og især i den sene efterkrigstid, det vil sige vores egen tid, der er disse to vigtige forudsætninger for demokratiet, altså de åndelige grundværdier og den socioøkonomiske struktur, eller de gamle åndelige grundværdier og den gamle socioøkonomiske struktur, som demokratiet blev til i, begyndt at smuldre bort under fødderne på os. De er simpelthen ved at forsvinde. Sådan er det. Det er en kendsgerning. Og når det sker, så vil styreformen, som hviler på dem naturligvis, også forsvinde. Så vil demokratiet også gå til grund. Så vi har altså disse tre afgørende vigtige hovedområder, kan vi sige. De åndelige grundværdier, den socioøkonomiske struktur og styreformen. Disse tre hovedområder hænger sammen som ærtehalm. De kan aldrig skilles ad eller analyseres hver for sig. De skal altid ses i deres indbyrdes sammenhæng. Demokratiet må ikke længere være et tabuemne, som vi ikke tør røre ved. Det skal altid vi må se at overvinde de fordomme og den vanetænkning, som er knyttet til demokratiet, som er blevet et tabuemne. Vi må overvinde fordommen og vanetænkningen og grave et spadestik dybere for at få roden med op af de uønskede vækster.